TV byder alle gæsterne rigtig hjertelig velkommen til aftens morshow. Vi takker Kvinderådet og Verdenskulturcentret for invitationen. Vi er meget glade for at være her i aften, især på denne specielle dag, kvindernes internationale kampdag. Som vi alle ved, så har kvinder altid måttet kæmpe for deres rettigheder og for deres selvstændighed. De har altid kæmpet for at blive hørt og set. Og ja, der er fremskridt i mange lande, men der er også andre lande, hvor kvinderne endnu anses som for at være ikke-mennesker. Som så mange andre lande har Kurdistan også kæmpet for kvindernes rettigheder. Og kvinder i Kurdistan, de har faktisk arbejdet ude for hjemmet i mange århundreder. Men det betyder jo ikke, at der ikke også har været mange mandschauvinister, som ikke ville have ladet kvinderne arbejde ude, men nærmere ville have ladet dem være derhjemme som slaver. Ja. Men i aften så har vi så muligheden for at vise en smule af vores unikke og meget smukke kurdiske kultur. Og til det så har vi forberedt et kurdisk morshow med forskellige kurdiske folkedragter. Og disse forskellige og farverige og meget spraglende folkedragter er især inspireret af Kurdistans årstider. Mange smukke farver. Og ja, igen tak fordi I kom, og så lad morshowet begynde. Folkedragt oprindeligt fra 40'erne, også meget brugt i perioden 1977-85. Kjolen er meget speciel, fordi den er håndsyet. Meget smukke farver og paljetter. Kurder elsker paljetter. Så en folkedragt fra 70'erne, stammer fra Sydkurdistan. Igen paljetter og perler. Og så selvfølgelig guld. En model fra Slemani, den sydlige del af Kurdistan. Med mønstre, blomster. Det er så en original folkedragt, båret især af ældre damer i Kurdistan. Som I kan se, så har vi 3-4 dele faktisk. Vi har underkjolen og under bukserne. Så har vi så den gennemsigtige kjole lige her. Og så har vi så vesten. Ja.
Denne dragt, den stammer fra Slemania, som også ligger i den sydlige del af Kurdistan. Der er selvfølgelig forskellige versioner af alle kjoler, og folk især fra Slemania og fra Kirkuk har lange ærmer, mens der i Iran er kjoler med meget korte ærmer, som I kan se her. Og denne dragt, ja, den stammer også fra Slemania. Denne folkedragt stammer fra den østlige del af Kurdistan. Den har jo også korte ærmer, som I kan se. Meget flot. Mange af mønstrene på kjolerne er blomster og sommerfugle. Denne folkedragt er en blanding mellem Vest- og Sydkurdistan. Bæltet, det er gammeldags, og kjolen og undertøjet, det er ny mode. Flotte mønstre. Vestlige del af Kurdistan. Og flot. Meget smukt folkedragt fra sydlige del af Kurdistan. Slemania, også kaldet Sorani-bæltet folkedragt. Hvad synes I så om kjolerne indtil videre? De er meget flotte, ikke? Rigtig flotte. Ja, denne meget flotte, meget gule model stammer også fra Sydkurdistan.